ihjel igen. Måske skulle vi finde et andet sted at arbejde. Skal vi ikke skåle over, vi får vores krus? Vi står lige her. Jeg synes ellers, vi har en tørregård. Vi sidder bare og snakker om det, vi snakker om. Ja, så det lyder logisk, at måske ikke vil være en væk. Vi har kun 2 grus. Det er godt, at få lige pludselig. Mærkeligt. Vi har ellers kun 2 grus. Vi arbejder for Alka. Og så er vi åbenbart også begyndt at losse nogen over benene. Det gjorde ondt. Vi losser mest varer til handler. Og så er vi åbenbart også begyndt at losse hinanden over benene. Det gør altså ondt. Nu plads for whisky til dig. Nu synes jeg, at jeg har snakket nok. Vi skal hjem nu. Det kan jeg. Jeg kan ellers godt selv finde hjem. Ja, jeg vil godt holde om. Bye. Jeg plejer. Jeg plejer ellers ikke at vælte. Idiot. Vi kan ikke finde. Så skal I gå ned på Hildegårdskontoret på anden sag. Betjenten her kan følge jer dernede. Vi kan ikke finde vores 2 sønner, som vi er bange for at blive taget fange af Al Capone. Al Capone, den ramme mand. Han tager ikke børn til fange. Det er da vist kun jeg her i byen, der tror på. Det er også dem, der blev dig, da du stillede op til borgmesterpost. Fordi du lovede, at du ville bekæmpe byens kriminaliteter. Jeg er borgmester af Chicago. I kan stole tryk på mig. Som borgmester er jeg bare god. Der skal ingen slykkestreg. Borgmester i Chicago. Og ikke helt for dig. Du er borgmester i Chicago. Det tror ikke helt for dig. Dollars flyder vores vej. Hvem til mig og en til dig. Så er jeg bare god. Der skal ingen slykkestreg. Ja, som borgmester er jeg bare god. Der skal ingen slykkestreg. Ja, som borgmester er jeg bare god. Der skal ingen slyngelstreg.
rigtig sidde og gå på nu venter jeg med at sidde til i morgen. Kan vi ikke vente til i overmorgen? For jeg skal til tante i morgen. Nå, det er mester fed, hvis der skal hjemme der om at smide deres våben. Nu gør du bare, som der bliver sagt.